Mit navn er Anker, og jeg er fra generationen af kids, der voksede op med Pimp My Ride og MTV Cribs. Os der ved, der findes bløde værdier, men tit glemmer det, for alle vores helte havde diamanter på tænderne. Min far var ikke hjemme, så jeg så op til JC. Han lærte mig 4 små ord: fuck you, pay me. Og jeg ved jo godt, du synes, at det er en lille smule ekstremt, men det var med til at give mig en plan. Forstår du før? Musikken den dukkede op i mit liv. Var jeg på gyngende grund, manglede en grund til at blive. Jeg var fregnet overvægtig, asocial og utilpas, og havde det bedst bedøvet på svampe, bajer og hash. Gangster rap tog en knæk, der kunne end som mobbeoffer. Lærte ham at slå igen, blær, what up motherfucker. Bad boy, har den selvtillid det gav mig. Og rap for drengene gav pludselig lidt opmærksomhed fra damer, indtil dagen hvor blueprint droppede, og jeg fandt min mission. Jeg skulle have den guldkæde, jeg skulle lave den million. Jeg skulle være lige så tight til business som til at bust rim. Og jeg skulle stå for noget, det var aldrig nok at stå på scenen. Jeg har for længst fået BMW'en, og det er præcis som du tror. Pengene de gjorde mig ikke lykkelig, livet der fulgte med gjorde. Spørg mig hvem jeg ville have været, hvis jeg ikke havde lært at skrive. Og jeg siger hiphop har reddet mit liv, for jeg kunne kun se min egen skygge med ryggen vendt imod solen. Solen. Når dagen gik på hel, kunne jeg ikke finde mig selv. Var nødt til at vende om, så jeg kunne finde hjem. Så jeg finder vej, for flammen er ind i mig. Musikken som et erhverv kan gøre mig stolt som en pæv. Men når folk spørger, hvis jeg ikke rappede, hvad jeg så skulle lave, begynder noget at gnave, der giver mig ondt i min mave. For de taler til mig som om, at jeg havde fået en gave. De tænker, at hvis jeg ikke var endt som rapper, ville jeg være på forfatterskole og jagte 12-taller. Yeah right, grunden til at jeg ikke blev sprogspasser omhandler musikken jeg hørte siden de små klasser. Men blev jeg god til rap, fordi jeg var god til ord? Eller blev jeg god til ord, for jeg så rapper som min storebror? Cyphers foran skolens port blev en korridor til livet for nogen, der bor på den anden side af moder jord. Folk som Sean Price gjorde mit sprog nice. Han lærte mig hver eneste ord, det skal overvejes. Om det er en lang eller kort rejse, er jeg positiv, for rappen gav lidt fokus til et rodet liv. Jeg kunne kun se min egen skygge med ryggen vendt imod solen. Når dagen gik på hel, kunne jeg ikke finde mig selv. Var nødt til at vende om, så jeg kunne finde hjem. Så jeg finder vej, for flammen er ind i mig. Som Christoffer, så mine sædler skulle foldes, hvis jeg skulle lave damer som Christoffer Wallace. Eller Marshall eller Sean sat gang i mig om morgen, og weed og bajer gjorde mig dogen og havde mig fanget i en storm. Hiphop har lært mig præsteskab og diamanter, så min ride den er så fly for at tage en selfie for rap, for jeg har knoklet. Men det spiller ingen rolle, vil ikke stoppe, for hvem kan lave noget svedigt uden at svede for det? Jeg nikker Jay, møder suspekt, møder Clemens og Elmodo. Jeg med isbjørnen på toppen af verden som Nordisk Films logo. Et skridt, to skridt, aldrig haft en bunke hype. Tog mig 10 år at blive en succes overnight. Og publikum er blevet større, inderst ender til det ender. Jeg er stadig knægten i gården, der bare rapper for sine venner ligesom. Og har det med mig hvert sted. Tænk, jeg kan leve af noget, jeg ikke kan lade være med. Jeg kunne kun se min egen skygge med ryggen vendt imod solen. Solen. Når dagen gik på hel, kunne jeg ikke finde mig selv. Var nødt til at vende.